Så må vi se, hvordan det her er. Jeg begynder sådan set bare at snakke med dem. Så må du bare lige sende en sms, hvis der er et eller andet, at du ser det ikke ordentligt igennem eller et eller andet. Hej alle sammen. Velkommen til. Vi var lidt forsinket på dagens sendelse fra SISU nede i Aarhus. Så første kamp er allerede blevet spillet. Det var... Nicolas Brink mod Island Moldovan. Og der vandt Island kampen 3-0. 3 gange 11, 6 til Island, tror jeg faktisk det var. Så langt så godt. Så er vi foran 1-0. Så det er jo dejligt. Og man må sige, at kampen over på det andet bord, derovre med Kuba mod Steponkos med Daugas, jamen den er jo lidt spændende, det må man sige. Steponkos vandt de to første sæt, men Kuba forsøger virkelig at komme ind og spille det her sæt. Så det bliver spændende. Og man må sige, efter at Daniel vandt første sæt, ganske overbevist. Første sæt, det så ikke så godt. Det er for at sige, som det er. Hvis det er sådan, at I har nogle spørgsmål eller lignende, så er I velkommen til sms på 30 54 09 44. Og som sagt, der var lidt forsinkelse her, men nu skulle vi gerne være oppe at køre, så vi håber på, at der er nogen tilbage derude, der har lyst til at se vores livestream. Så lad os se, hvad der står derovre. Lige nu ser det ud til at stå 10-9, er bagud 10-9, og som vi kunne følge op på fra i går, ikke? Jeg kan godt have et temperament. 10-9, Kubasav. Lad os se, hvad han lige tager og nubber den her. Netruller, og han er ikke helt tilfreds med det, kan man se. Så det er jo dejligt. Så 2-2 i sæt nu. Kuba er kæmpet sig op for at være bagud 2-0 til nu. 2-2. Og som man kan se på Stabongo, så vælger han at gå ud og meditere lidt ud ved ribben. Så det er jo spændende. Hej, hvorfor er der sådan en irriterende brummelyd? Det ved jeg sgu faktisk ikke. Der er noget med stikken eller et eller andet, der ikke fungerer, som det skal. Jeg prøver at skubbe. Stikkene skulle være sat lige korrekt, så jeg prøver lige igen. Hej Jens, velkommen til. Så er det her, vi sidder og prøver på at lave livesending. Og så har vi lige fået besøg fra Jens Bauer faktisk, hernede fra SISU. Ja. Det er jo dejligt at se dig, Jens. Ja. Så, yes. Så prøver vi at se, om vi kan få vores mikrofon til at lyde lidt bedre. Vi har i hvert fald prøvet, hvad vi kan nu. Så må vi se, om den irriterende brummelyd forsvinder. Og så må vi se, om de er ved at være klar derovre på et andet bord. Og Daniel kæmper sig godt foran 4-2 i den her kamp, kan man sige, på
på bord 1. Fem to nu til Daniel. Og man kan se nu, at han er begyndt at spille med noget kun mere kvalitet i hans bolde. Det vil sige, at han faktisk kommer ind og får placeret den lidt bedre mod Rasmus. Og han er ikke helt så bange for at angribe. Fordi noget af det, man ser tit og ofte med Daniel, det er jo igen, at han får lagt boldene med ikke god nok kvalitet, og han er lidt nervøs. Og kvaliteten, det er, kan man sige, selve det med kvaliteten, det er jo, at i bordtennis har man flere forskellige vurderinger på kvalitet. Noget af det er jo selvfølgelig placering, det er skrue, det er fart. Og kan man få dem til at være i orden, så vil det være fint. Lige nu så er der en diskussion om bordet blev ramt af den her bold, og de er begge to lidt i tvivl. Så jeg tror, de tager en ombold. Eller jeg ved faktisk ikke, om jeg ser stillingen 5-3. Men ja, så meget af det, som vi definerer som kvalitet, det er jo i hvert fald det, at man kan placere bolden, for eksempel, langt ud på bordet, så er det sværere at angribe på den, eller så er det sværere, kan man sige, at spille kort og få virkelig store, kan man sige, sidevariation i. Derudover, kan man sige, så er det det med hastigheden, skruen og farten, kan man sige, fordi tit og ofte, jamen så har man jo kun, i hvert fald siger vi tit og ofte spillere, de har et gear, hvor de spiller med. Men at kunne få kvalitet på bolden, det er igen også det, at du kan lægge bolden ud på kanten af bordet, samtidig med det, at du måske har kun fart, eller hvor du kun kører vældig hård skrue, eller en blanding af de alle sammen. Og der har Daniel i hvert fald tidligere haft nogle problemer med at få den der kvalitet i boldene. Det vil sige, at han lægger dem fornemt tilbage med hans stift. Det vil sige, at han lægger den midt på bordet og cirka midt på pladen også. Hvilket gør, at det er alt for nemt for modstanderen at variere, kan man sige, modstanderens placeringer af bolden. Yes. Og så er Stepanko så op igen. 4-4. Så det er en meget spændende kamp derover også. Godt. 7-6 til Daniel nu. Og som man kan se på Daniel, i noget af det, som virkelig gør hans spil spændende, det er jo igen også det, at han vælger tit og ofte at lave lange sager. Ikke? Så og det ser man vældig ofte, kan man sige, hos defensive spillere. De simpelthen sætter bolden langt ud, bare for at få bolden i gang. Det vil sige, at de egentlig inviterer modstanderen til at angribe. Og så er planen, at hans spil så skulle kunne lede til, at modstanderen bare angriber og træt. Men når man kommer op i de her rækker, jamen så bliver modstanderen jo ikke bare kørt træt af defensivspil. Til gengæld kan man jo håbe på, som man ser her, at modstanderen misser hans angreb. Det vil sige, at Daniel ved at simpelthen kunne lægge dem tilbage på bordet, jamen før eller siden, tvinger ham i en stilling, hvor for eksempel her, hvor Rasmus, hvor han ikke har, kan man sige, balancen i spillet, det vil sige, at han har mulighed for at lave fejlen. Godt. 10-7. Og jeg tror, det er 8-4 til Kuba over på det andet bord. Så det er sammen godt, det her. Og vi er jo allerede foran 1-0 fra Islands første kamp. Og der kan man se, at noget af det spil, som Daniel laver, der kan man sige, det er rigtig godt at holde presset med skruen og så videre. Men problemet er, så snart Daniel han vælger at lægge den, kan man sige, som her, uskruet over til Rasmus, jamen, så har han alt for nemt ved angrebet. Til Daniel. Ja. Og lad os se, om vi lige kan få noget igennem her, sådan at Daniel
lige kan få styr på, på det sidste nerve, så han lige kan få det sidste point hjem her. Og lad os se. Der vandt Cuba 11-6. Så er Hirtals foran 2-0. B75 2 Sisu 0. Så det var dejligt. Så skal Emil i gang mod deres sidste mand. Så det må så være mod Dorca. Så det bliver lidt spændende. Dorca, som jo egentlig er fra Rumænien, og i hans ungdomsår har spillet i Rumænien. Så det var dejligt. Og han er jo tidligere guldvinder i deres nationale mesterskab for under 12 år. Så, og op til 16 års alderen, jamen der har han faktisk været fået 3 andenpladser, så det er 3 sølvmedaljer. Så der er ingen tvivl om, at Dorca, han er en vældig stærk spiller. Ja. Og det var 10-10, så det var ikke så godt det der. Så er det spændende. Så må vi se, om Daniel tør. Laver han en lang, hurtig save? Det tror jeg næsten, han gør. Yes. Og det var Rasmus forberedt på. Det vil sige, at der røg overraskelsesmomentet. Og Rasmus er nu foran 11-10. Ush. 12-10 til Rasmus. 2 i de sæt nu til Rasmus Mikkelsen. Så må vi se. Og der kan man sige, Daniels første kommentar, når han kommer ud til Island, hvor han diskuterer, hvad taktikken var, der siger han, jeg bliver simpelthen for utålmodig. Og det er jo en ting, som man må sige, at en defensiv spiller, er der noget, han skal have, så er det i hvert fald tålmodighed, fordi at det er simpelthen så vigtigt. Så, fordi meget af hans spil, jamen det er jo vent på, at enten kan han lave så forstyrrende et spil for modstanderen, at modstanderen ikke får kvalitet i hans spil, og så kan han selv komme ind og angribe. Eller også så står han simpelthen, kan man sige, og bare kører den lige stille og kommer ind og får overtaget først med for eksempel et godt angreb på serven. Og så simpelthen fortsætter det hele vejen igennem. Men ja, lad os se, hvad der sker. Ja, og der kan man se, tit og ofte, som vi også snakker om i går, der er det jo det, at Daniel faktisk har allerede på forhånd, inden bolden går i gang, kan man sige, hvis han skal modtage Rasmus Mikkelsens save, så har han egentlig besluttet sig for, hvad han vil. Han spiller den her bold som en offensiv spiller, eller han spiller den her bold som defensiv spiller. Og der er det jo noget af det, som vi arbejder meget med i øjeblikket. Det er perceptionen. Det at kigge på bolden. Se på, hvilken skrue ligger modstanderen i. Hvor ligger han placeringen hen? Er den kort, eller er den lang? Og der må man jo sige, at Daniels resten af yes, og jeg kan se på beskederne for, at der er faktisk flere folk, der ser med. Så det er jo dejligt. Og så var spørgsmålet, hvem var i de første kampe? Jamen det var jo egentlig Sisu stiller op med Nicolas Brink, Valentin Dorca, Stempunkers, Mandaugas og Rasmus Mikkelsen. Og vi stiller så selvfølgelig op med Daniel, der står derude på banen. Emil, som er ved at gøre sig klar ud på banen. Cuba, som har spillet en kamp. Og Island, som også har spillet en kamp. Yes. Og der ser man igen Daniels spil. Her kommer han ind og prøver at styre lidt mere. Det vil sige, at på en Rasmus retur, hvor man kan sige, at der ikke var særlig meget skrue, så går Daniel simpelthen ind og angriber. Og det mener jeg jo klart, at det er den vej, man skal gå, altså. Det er der ingen tvivl om. Og man ser også her, kan man sige, hvordan Daniel, han vender battet. Hvis I lægger mærke til nu, så er den sortid i hans, kan man sige, i hans forhånd. Og det er jo der, man typisk ser den. Men tit og ofte, når Daniel spiller under bolden, så ser man ham nogle gange simpelthen vende på battet. For at kunne lave forskellige skrue på. Så det er jo spændende. God sag.
stillingen i Daniels kamp. Jo, men det er simpelthen sådan, at Daniel han er bagud. 2-1 i sæt, og lige nu så står der 3-3 i kampen. Og selve scoren efter de første to kampe er blevet færdigspillet. Det er 2-0 til B75. Oj. Så det er dejligt. Og anden division, som spillede mod Team Egedal, har vi lige fået at vide, at der blev stillingen 11-3 til B75. Så det må man sige, det var ganske godt. Så det kunne ikke være bedre. Daniel er bagud nu, 6-3. Nu til Rasmus. Og man kan sige, at nogle af de fejl, som Daniel laver nu, det er måske nogle lidt simple fejl, som... Som for eksempel... En savefejl af den karakter der, det var simpelthen ikke godt. Og det må jeg selvfølgelig ikke sidde og grine her på live tv, men... ja. Ej. Nu kan man se på Daniel, at det er på sig selv. Men jeg ser, om han kom ind i rytmen igen, fordi som det er mod en defensiv spiller, så er kampen faktisk ikke over, før man har nået de 11 point. Kom så, Daniel. Grav dig nu fast i gulvet, og så bid fast i det fucking bord, og så kom op. Kom nu. Ej, der kan vi se det, som Daniel er god til. Lige netruller der, som Rasmus har ikke en chance for at gøre noget ved den. Yes. 10-5. Kom nu, Daniel. Kom så. Nej. Yes. Det var ærgerligt. Men en god kamp. Ingen tvivl om det. Og hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål eller noget, jamen, så er I velkommen til at sms mig. Nummeret er 30 54 09 44. Jeg prøver lige at se, om jeg kan sætte min telefon til opladning, så der bliver lige et minut stilhed. 2 sekunder. Og så har vi faktisk Martin Lund igennem på telefonen. Det er jo lidt spændende. Hej Martin. Hej Simon. Jeg har lige et spørgsmål. Yes. Hvad står der i den samlede stilling? Lige nu, så står der B75 2, Sisu 1. Så det er jo lidt spændende. Jamen, det lyder godt. Jamen, det synes jeg sagde dem også da. Ja, hvem har spillet? Kube spillet og... Ja, Kuma har spillet og vandt den. Og Island vandt hans kamp også 3-0 over Nicolas Brink. Okay. Yes. Super. Yes. Jamen, vi vil se videre hjemmefra. Vi vandt jo 11-3 i dag. Yes. Jamen, det er i orden. Jamen, vi snakker, Simon. Jamen, det gør vi, Martin. Hej. Hej. Og det var så lige Martin Lund, der var igennem der. Jeg kunne se, at jeg kom til at røre et eller andet på kameraet, men det ser ud til, at det egentlig
kører fint nok stadigvæk, så det er jo dejligt. Yes, 2 sekunder, så sætter jeg min telefon til opladning, så I kan få fat på mig, og så I kan blive ved med at streame det her bordtennis. 2 sekunder. Så står du nu 7-4 til Emil, hvor han spiller mod Valentin Katalin Dorka. Så. Ui. Og der ser man så det, som Emil meget gerne vil. Lige nu er det hvor han kommer ind og spiller med aktiv med forhånden. Hvorimod det der med lige så stille at lægge den på pladen, det er ikke hans spil. Han er hellere at komme ind og angribe. Ja, jamen så kan vi lige så godt få en kommentar fra spilleren. Det synes jeg jo egentlig, det er ganske spændende. Jamen, det var en stor udfordring. Jeg synes, Rasmus han kom godt i gang, og han fik godt styr på mig med nogle gode taktiske ting. Så jeg er selvfølgelig lidt ked af, at jeg ikke fik en sejr hjem, men jeg prøvede. Det lykkedes bare ikke. Jeg synes, jeg stressede lidt for meget, sådan set i mange af spillets facetter. Og så taber man, når man er derfor, hvis man stresser for meget. Ja, det var det, vi sagde. Du var lidt utålmodig, kunne man godt se nogle gange, ikke? Og det er meget svært for en derfor. Så går det ikke så godt, når man er utålmodig, fordi det er faktisk burde være den mest tålmodige spiller af alle derforen. Ja, lige præcis. Men vi tager næste kamp, så ser vi, hvad der sker der. Yes, og mange tak for kommentaren. Det var dejligt. Brønderslevs drengedivision vandt i dag 9-5. Og vores allesammens Kevin Nielsen, som jo faktisk er B75-spiller, vandt 2 kampe i dag. Så alt i alt en flot weekend for Brønderslevs drengedivision, hvor de vandt begge kampe. Så det var flot. Yes. Og man kan høre, at der er en hel masse liv hernede bagved. Og det er simpelthen fordi Sisu, de møder en anden klub dernede. Jeg kan se, Esben står dernede. Ja, jeg ved sgu ikke engang, hvilken klub Esben spiller for, men det er da en af en sjældens klub. Så det var ganske spændende. Yes. Ja. Og lad os så se, hvad der står derovre. Som vi jo så vandt Emil hans sæt rimelig nemt. Eller, ja, rimelig nemt er nok så meget sagt, men han vandt det i hvert fald rimelig godt. Og nu står Valentin derovre, og så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Og her på det andet bord ser vi, at Steponkus, han er ved at gøre sig klar til at spille mod Istvand. Det tror jeg virkelig er en spændende kamp, det må jeg sige. Så har vi et spørgsmål fra Jonas Høgsbro nede fra Nørreå. Til at starte med vil jeg lige sige, at du er awesome. Jo, mange tak. Det er jeg glad for, Jonas. Og så vil vi lige høre om, hvornår jeres næste lejr er. Hvis du tænker på den næste, kan man sige, sommerlejr, så ligger den jo, kan man sige, samme dato, som vores sommerlejr lå i år. Det vil sige, at det er den 15. juli til den, så at sige, 1. august. Så det er allerede fastlagt. Julelejr, der tror jeg faktisk ikke, at vi har nogen julelejr i år. Så den eneste, kan man sige, store lejr, vi har, det er den. Derudover så har vi nogle enkelte få, kan man sige, træningslejre, som vi egentlig
Og der har vi faktisk, det tror jeg, det er i næste weekend, hvor du har en træningsdag om lørdagen. Og så er der kampdag om søndagen. Det er jeg ikke helt sikker på, men I er i hvert fald meget, meget velkommen. Yes. Og så ser vi, at Valentin er kommet op i højt gear nu her. Han fører 6-4 i øjeblikket. Og kampen på bord 1 er ved at være klar til at starte op. Støv Bonkus skal til at save mod Istvand. Oj, og igen ser man den der vældig gode placering, som Istvand har, kan man sige. Han kører vældig sent på bolden, det vil sige, at det er meget svært. 3-0 sejr mod Mindaugas. Ja, det må vi se, om det bliver sådan. Så det ville da være dejligt i hvert fald for B75. Og så har vi på telefonen. Fantastisk, at et samarbejde mellem Skipperposten og bordtennisklubben B75 faktisk betyder, at jeg lige nu kan sidde nede på Hirtshals Havn og nyde den fantastiske udsigt, samtidig med, at jeg ser direkte bordtennis fra Aarhus. Det er jo fantastisk. Jamen, det må man sige. Og som jo udstyret til rådighed fra Skipperposten til rådighed. Og i dag så var der lidt konflikt med datoer, så det betyder, at jeg er alene nede i SISO, og det er også derfor, vi havde lidt startproblemer. Det skal jeg som Simon Rock nok tage på mine skuldre. Det var både samtlige kampe, både ude. Det gælder både Simon, og det gælder også herinde, så det er lige med at få både sendeflade og teknik på plads. Jo, alt begyndelse er svært, sådan er det jo, Christian. Men det er fantastisk, vi kan sidde her, og så jeg får lov til at følge live bordtennis, og resten af dem, der følger med på Skipperposten, jamen de får lov til at se live bordtennis med mine kommentarer, så det er jo dejligt. Det er fantastisk. Hej. Og så får vi at vide, at Jens Rosensbaums familie sidder med oppe i Norge. Jeg skal prøve på at moderere mit sprog, men det er svært. Det må jeg sige. Jeg elsker jo mine følelser der. Og så... Ja, så løber følelserne afsted med mig. Men ja, jeg synes, det er fantastisk, det her. Foran nu, 2-0 i sæt. Så det er dejligt. Og 10-5 til Island. Så ja, det ligner indtil videre i hvert fald meget sikkert 3-0. Oj. 10-6 nu, Island. Og det er jo dejligt, når man står hernede i hallen, kan man sige, ikke, at man kan høre, der er så meget liv hernede, hvor de kører. Jamen, jeg tror, det må være en divisionskamp, det der over os. Det synes jeg, det er simpelthen fantastisk, der er så meget liv her. Og der vandt Istvand Mosetto, så det var også dejligt. Og som sagt, så spiller vi kampe her i første. B75, jamen så er jeg rimelig fortrøstningsfuld i hvert fald. Ui. Ej, det er nok godt bordtennis, det der. Kæft, det er smukt, det der. 5-3 til Emil. Jeg håber, man kunne se den bold på. Emil står langt bagud ved bordet og egentlig fisker bolden op. Og Dorn kan han bare
Han klemmer simpelthen alt saft og kraft ud af kroppen og ind i den lille bold, og så smasher Emil simpelthen. 7-4 til Emil nu. Åh, bordtennis, det er dejligt. Et nul til Easton. Det er vanvittigt flot spil, det der. Og der kan man se igen, den der kvalitet, ikke? At der er måske ikke sådan meget skrue i den der, men den måde, hvorpå han ligger placeringen, er jo fantastisk god. Godt. 9-6 til Emil. Og 2-2 med Istvan. Sweden is also watching the live stream. So very nice to hear that. And from the home club of Veltna. So that's quite a feat also. Så det er en af vores lejerspillere, som har været med på vores sommertræningslejr, siger, at hun sidder over i Sverige i øjeblikket og ser live bordtennis. Så det er jo stadig fantastisk. Nu har vi både Danmark, Norge og Sverige med på linjen. Ah, det er dejligt. Og lad os se, om Emil kan vinde det her set. Uish, 10-10 er han nu over på. Det ville ellers lige have været dejligt at afslutte den der med 11-9 i tredje sæt, så Emil lige havde taget kampen der. Men det skulle ud i lidt ombolde. Yes! 11-10 til Emil. Og Emil har saven, så må vi se, om han kan finde en eller anden gyselig sav. Ej! 11-11. Så Emil. Yes! 12-12. Ja. 8-4 nu til Istvan. Det ville være dejligt, hvis man kan sige, Emil lige kunne få et point mere, så tag den på hans egen save. Yes! 13-12 til Emil. Så har jeg Emil en sav. Ej, og der ser man igen det, at i det her tilfælde, hvor Emil kommer ud i spillet, hvor de bare står lige stille og lægger bolden over til hinanden, det er ikke lige hans force. Ui. Ej. 14-13 nu til Dorca. Og Easton vinder den der sikkert 11-5. Ej. Der vandt Dorca 15-13. Satans. Og så får vi besøg heroppe i kommentatorboksen af Nicolas Brink. Hvad så? Velkommen til, Nicolas. Du spillede jo første kamp, hvor vi desværre ikke kunne sende noget, hvor du spillede mod Istvan. Hvordan var det? Jamen, jeg vil sige, Istvan, han er, det kan godt være, det ser, godt kan se simpelt ud, på, hvis man ser det udefra, men han er rigtig svær at spille mod. Og man er allerede fra starten af, hvor jeg er bange for bare at returnere, fordi jeg ved, at hvis jeg laver en lidt halvring af tur, så kommer der noget svært på den anden. Så. Han ligner noget, der er sådan, man ikke har lyst til at møde. Han kan godt se lidt skræmmende ud, men nu ved jeg, at han er flink, så det var ikke det, der gjorde udfaldet, vil jeg sige. Han var nok bare den bedre spiller. Jo, men ja. Men tak for det, Nicolas. Det er også lidt, nu skal jeg nok ind og spille mod jeres Jakob lige om lidt. Ja, jamen det er spændende. Hvad tænker du forud for den kamp?
Jeg tænker, nu så ham lige spille, han så lidt nervøs ud mod Mindaugas, vores spiller. Men når han så kom i gang, kan jeg godt se, at han har et rigtig godt spil. Så jeg skal virkelig finde mit gode spil frem, hvis jeg kan det. Og så skal jeg kæmpe hårdt, hvis jeg skal have en chance. Yes, og du har jo et rygte for at kæmpe hårdt, så det glæder mig virkelig til at se, Nicolas. Yes. Ui, det var ellers spændende, det der. 2-0 nu til Istan. Og 1-1 over Emil-kampen, og Emil er stadigvæk foran. 2-1 i sæt. Ui, og der ser man igen det spil, som Emil spiller. Chancebeton. Fuldstændig vanvittigt smukt, og det er godt. Vanvittigt godt spil af Island der. Yes. 4-2 nu. Yes. Commentator voice ever. Thank you. Ej. Det er godt nok godt bordtennis over på det andet bord. Men det er sæt mig også godt bordtennis på det her bord. Det er helt vanvittigt. Så det er dejligt at se. Det er noget, man kan være stolt af. Istvan fører 3-7, Emil 5-4. Og det var netserv, får jeg lige at vide. Ja, den havde jeg godt nok heller ikke lige set, den der. Så det blev 7-2 i stedet for 7-3. Oj, og igen ser man. Istvans både størrelse og fysik gør jo noget i den her kamp, ikke? At han kommer simpelthen ind og angriber knaldhård på sådan en bold som den her. Og nu 7-5 til Emil. Og hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål eller kommentarer, så er I velkommen til at sende en sms på min telefon. Øj, tæt på, at han lige kunne gøre det en gang til. 10-3 til Esther. Og 8-6 til Emil. Oj, 9-6 til Emil. Og der ser man igen det spil, ikke? At selvom Valentin Dorca, han kan godt nok også noget, må man sige. Og der ser man den lethed, hvormed at Island flytter sig ud bag ved bordet, ikke? Langt de største af de her bolde, de er jo vanvittigt hårde, ikke? Og alligevel står han simpelthen bare fisker den derude bag ved bordet og vinder pointet, ikke? 11-4 nu til Istvan. Sæt med godt point at slutte af på. Det var helt vildt. Og 8-8 i Emil-kampen. Jeg sætter det lige på. 2 sekunder. Og så har vi live igen fra skipperposten. Christian, velkommen til. Jo, tak Simon. Igen. Jamen altså, jeg vil lige igen ringe og tjekke ind. Og så vil jeg sige, at jeg synes, du gør et fantastisk stykke arbejde som speaker. Man får jo helt lyst til at smide dig ind på medarbejdersiden på skipperposten.dk som...
som freelance sportskommentator for bordtenniskampe, fordi det er helt fantastisk. Man må nok sige, at vi kunne nok ikke have fundet en speaker af samme kaliber som dig, og jeg kan også høre med de kommentarer, der kommer ind, at du har jo nærmest en hel fanskarp af dig nu efterhånden. Der er der i hvert fald nogen, der godt kan lide min stemme, det må man sige. For lidt siden der hørte jeg, at du fik en sms ind. Fantastisk at høre. Det må man sige. Jeg er jo også selv... ...tager og alle de gode spørgsmål, så det... Jeg kan få lov til at lave sådan noget, det, som det her, kan man sige, ikke? Det er frivilligt arbejde. Må jeg få lov til at følge den sport, jeg holder af, og ja, det er simpelthen dejligt. Ja, man kan jo ikke blive andet end stolt. At få det her på benene, hvor altså, du nærmest bliver halvvejs populær for at være speaker, og vi får ros for at have den her sendeflade, som bliver stillet til rådighed. Det er jo rigtig dejligt. Jo, det må man sige, så det er dejligt. Det er det da. Held og lykke i Aarhus. Jo, mange tak, Christian. Det er godt. Hej. Ja, hej. Og så får jeg besked fra Vivi også. Knap så mange bandeord. Jamen, jeg synes slet ikke, jeg banner. Altså, jeg kan ikke forstå, hvor de kommer fra. Det er i hvert fald ikke noget, jeg tænker over. Jeg skal bande. Så det er jeg ked af. Og vi får at vide, at der er lidt udfald diverse steder. Ja, yeah. Det vil jeg måske nok give ret i. Som det er i øjeblikket, vi havde egentlig håbet på at kunne køre på Sisus wifi, men det gik simpelthen ikke. Kvaliteten var, eller forbindelsen, var ikke stærk nok op i den her ende af hallen. Så lige nu så kører vi på min telefon som wireless hotspot. Så det er faktisk lidt imponerende, det overhovedet kan lade sig gøre, at vi kører det her. Men det er fedt. Og så har vi... lad os se. Emil, han må have vundet den anden kamp, ikke? Jamen, så i første del, så står der så... Efter de første fire har mødt hinanden, der står der så 4 eller 3-1 nu. Og så i andet runde, så er vi oppe på 4-1 nu. Fordi Isten har spillet hans anden kamp. Så det må man sige. Det ser jo godt ud for B75. Og så har vi den første kamp her. Martin Lund, de ligger jo inden for et par år hinanden alle sammen. Der har Nicolas Brink jo altid været en, som vi har set op til, oppe i Hirtshals. Han har, i al den tid, jeg har kendt til bordtennis, så det er jo faktisk ikke så vildt mange år, men der har Nicolas Brink jo altid været en vanvittigt dygtig spiller. Så det er jo fedt, at vi får lov til at møde ham her. Ny forudsigelse kommer ind på sms her. Cuba mod Nicolas Brink. 3-0 til Cuba. Og så må man jo sige, at ja, de har en ren bordtennislegende som dommer. Ingen anden end Tommy Samsing nede fra Sisu. Ja, det er jo fantastisk. Og indtil for et par måneder siden, det vidste jeg faktisk ikke engang, at Tommy han kunne finde ud af at spille bordtennis. Så det må man jo sige, at for mig det var en overraskelse. Men selvfølgelig, laver man et godt stykke arbejde i en klub, jamen, så kan man jo højst sikkert også finde ud af at spille lidt bordtennis. Så det var dejligt for mig at finde ud af i hvert fald. Fordi jeg har jo kun set ham afsted som bordtennisleder for både ungdomshold og divisionshold og så videre. Men jeg har aldrig faktisk set Tommy spille en eneste gang. Men det håber jeg, vi får lov til at se. På et tidspunkt, eller jeg får lov til at se på et tidspunkt, fordi han spiller jo nok ganske ofte hernede på træningsaften, og kunne jeg forestille mig. Oj! Det var sørme en god bold, det der. Det må man sige, hvor Nicolas egentlig tror måske... at han er tæt på at vinde, men så... Oha, det er helt vanvittigt, det må jeg sige. Som det er i øjeblikket, Torben, så er vi ved at undersøge, hvad det er for noget. Og det er jo nok problemet, at hvis der er nogen, der ringer ind til mig, så er det den samme båndbredde, vi bruger med hensyn til datakørslen og telefonen. Så vi tror ikke, vi laver særlig mange flere live-interviews på min telefon i hvert fald. Så det må vi lige skrive bag øret, Christian, hvad vi lige gør der. Men
Så det er simpelthen, at når min telefon laver noget data, jeg står lige i min synkronisering og så videre fra, så skulle vi være klar til at køre igen. Ui! Kæft, vi har fået den bedste vinkel til at se de der baghåndsskud fra Cooper der. Yes. 11-3 til Cooper i første sæt. Og man må sige, at noget af det, som jeg egentlig synes er vanvittigt godt ved det spil, som Cooper leverer, det som jeg faktisk har været meget imponeret over, det, jamen det. Jamen det er jo faktisk den baghånd, han har. Selvfølgelig, han er vældig dygtig teknisk, på den måde, at han får vældig meget ud af sit spil, men egentlig så står han jo alt for meget på. Ja, den er simpelthen vanvittig god, altså. Når han først står derude bag ved bordet og får lov til at fyre den af. Så det er jo helt vanvittigt. Og så har vi en forudsigelse igen, der hedder Emil. Jeg er så mindre sikker på, men ja. Jeg må sige ja. I forhold til, at det her det er en telefonforbindelse, hvor vi kører vores livestreaming over, så er det jo faktisk i god kvalitet, og det vil jeg jo sådan set nok give ret i. Så det er jo dejligt. Okay. 2-1 til Cooper. Og jeg må sige, for mig at se. Ui, jeg var tæt på den der, når man går igennem. Det er jo vanvittigt sædvanligt bordtennis, det her, kan man sige. Hvor de begge to går væk fra bordet, og de står og fyrer overskru til hinanden. Det er simpelthen, det er smukt. Og det var faktisk en vældig god bold, det der af Nicolas. Yes, 3-3 i kampen, Cooper. Brink. Og så vidt jeg kan se, så fører Emil nu 6-4 mod Rasmus Mikkelsen. Og 4-4 her med Cooper. Øj, 5-5, og Emil fører 7-5. Så må vi se, Emil har nogle ja, virkelig, virkelig spændende saver for tid til anden. Cooper må man jo også sige, at han har vældig det gode save. Det var godt spillet af Rasmus, det der. Ja, og der ser man igen, kan man sige, kvaliteten i returen, ikke? Hvor Nicola simpelthen ikke får flyttet sig til den. Hvor Cooper, han skyder den langt ud på bordkanten, og så ind mod kroppen mod Nicolas der. Og Nicolas har simpelthen ingen chance for at bevæge sig hurtigt nok. Så. Og lad os se, 2 server fra Cooper. Ja. Og der skal Cooper jo nok ind og lave lidt mere kort server. 8-7 nu. Ja. De skal jo så helst over modstanderens net, jo. Det ville være det bedste, helt sikkert. Til Nicolas og 8-8 mellem Emil og Rasmus. Kom så, Emil. Ui. Og der ser man simpelthen den, hvor ved at det er vigtigt at skifte tempo i spillet, hvor Cooper måske til at starte med, der spiller han god fart og god skrue. Og så skifter han over til her den sidste bold, han ligger og laver med forhånd.
Og ja, det er jo faktisk lidt sjovt, når man sidder her med sig selv, ikke? Og det er også derfor, da jeg havde, kan man sige, livestream sammen med Andreas, der var vi to, om kunne smide mikrofonen. Og så videre, og det er jo lidt svært at bare gøre med mig selv. Men det kan jo være, som I har lyst til at spørge ind til, eller send en sms, 30. Spiller godt i det her sæt, det må du sige. Nul, men det tror jeg sgu ikke, det er. Og en venstre. En hel spil. Fordi Cuba det vil være mod baghånden. Eller springes forhånd. Og det er jo sådan, at forhånden, det er. Så derfor er det en venstrehåndes. Tid og ofte er træner. Spændende, den der taktik. Der hed. Ja, it's 4-1. Det var et spørgsmål, hvad stod der i holdkampen? Sagt det så tit, jamen så 8. I deres kamp. Lidt ud til ned på et andet bord, er det mit. Jeg kan ikke helt se scoren, men Rasmus. Og nu er Nebel. Nicolas. 11-7. Man ser jo også tit. Ikke? Jamen, der bliver du. Anden, ikke? I stedet. Cuba, han kører. Han er nødt til at ændre den undervejs, fordi for eksempel han bliver nødt til at angribe noget mere. Så han vil jo typisk være en mere offensiv spiller. Og de begynder jo at se hinandens mønstre. Det er ikke.
Ej! Det havde jeg lige håbet på, at se. Men det blev en 11-7, eller... eller nedad. Fysisk at være varm i hvert fald. Spil hans kamp også. Så. Og Emil bliver færdig med at vinde 3 sæt i træk herhjemme. Hej Istvan. Har du nogle kommentarer eller noget på, dansk? Ja, det går veldig mange bra og veldig bra gå i laget. Ja. Der det i processen, så det er bare i orden. Ja. Så, jeg ved ikke lige, hvad men så må jeg lige tjekke op på noget udstyr for at få endnu mere data på. Som sagt, der er lidt udfald i øjeblikket. Jeg er ikke helt klar over, hvorfor. Jeg prøver at flytte lidt rundt på min mobiltelefon, for at se, om vi kan få et bedre forbindelse igennem. I øjeblikket så har jeg 2 streger at køre på 4G, så det betyder, at folk kan sikkert nok høre mig snakke lige i øjeblikket. Men lad os se. 7-5 til Cooper, og han er foran 2-0. Eller 2-1 i sæt. Og der vandt Emil 3. sæt, så det var dejligt. 11-8. Og Kuba, han tager en timeout. Jeg tror gerne, at Kuba vil vinde det her sæt. Mest af alt tror jeg egentlig. Kuba 2 server. Kampen, ikke? Fordi jamen, kunne man have haft 9
eller 8-6'er, kan man sige, ikke? Jamen, det ville jo være vanvittigt godt. Og ser man... Så er Nicolas to saver, så må vi se, om Cuba kommer ind og laver noget godt på dem. Godt nok. Så han er nervøs for, om han skal tabe den her kamp. Passiv en offensiv. Ikke? Her igen ser man ham på en kort save. Han løfter den lige så stille ud mod hans forhånd. Godt nok ligger den dybt i forhånden på Nicolas, men det skal man jo simpelthen ikke gøre. Nini står der. Yes. 10-9 nu til Cuba. På net ud. Så har Cuba anden serve. Lad os se, hvordan det går. Nej. Og igen går Cuba ind og sætter pres på. Her igen ligger den lige så stille op på bordet med baghånden, men der er simpelthen ikke nok, kan man sige, fart eller skru i, og han skyder den direkte i nettet. Kom så, Cuba. Han tager og løfter den lige så stille ind på pladen. Og gå ind og flip på den, eller gå ind. Elve. Rækte ud med underskru. Så det var ikke så godt. Yes. Så er det 5-2 nu. Og så har vi en kamp mere, inden vi skal have fat på dobbleren. Okay. Ja, Cuba siger. Men han synes ikke, han vandt den på så god en måde. Så nu må vi se. Som sagt, vi får at vide, at der er en del udfald i øjeblikket. Præcis hvordan eller hvad jeg skal gøre med det, ved jeg ikke. Jeg prøver på at sætte min telefon lidt andre steder. Nu vender jeg den lidt anderledes. Så må vi se, om det kommer, om det bliver bedre eller dårligere. I øjeblikket prøver den på at tage 4G hele tiden. Så nu har jeg vendt den til stilling nummer 2. Så må vi lige give den 5 minutter, og så får jeg sikkert en sms, hvis den her stilling heller ikke fungerer. Så
Og så har vi sidste kamp inden dobleren, Valentin Dorca. Yes, jeg får en kommentar, at det ser ud til at fungere fint med sådan, som vi har telefonen i øjeblikket. Så det forsøger jeg at have den lidt mere endnu. Så må vi se. Og man kan jo sige, hvad man vil, men faktisk så Dorca har jo faktisk slået Andreas Stilling tilbage i sæsonen. Jo ikke lige så god. Ja, derudover på er det ungdomsdreng, listen eller hvordan det er. Så det er jo heller ikke nogen dårlige resultat. Som det er, det fungerer, det så nu må vi se. Jamen forhånd og baghånd med, hvor han egentlig drejer battet. Så I lige det? Der skifter han lige hele vejen rundt. Boom. Og det er jo genkendt, når en defensiv spiller kan finde ud af at faktisk ramme. Sige, at vi har mulighed for at skifte mellem kampe, og vi har kun garantere kvaliteten på i vores hjem. Telefonen er, fordi vi vil jo gerne have endnu bedre, kan man sige, kvalitet, så vi ikke. Sørg mig godt, Daniel. Det sørger mig godt. Og får en modstander kommer ind og ikke angriber på en save. Det er jo giver. Jamen, så får han dem langt ud til ham, og så kan han gå ind og angribe i stedet for. Nej, kom igen. Og som I kan se, så har han stadigvæk den der.